I heat nummer 5 er der kun 3 ryttere til start. Vi kender ikke årsagen til, at Jonas Jeppesen i rød for Holsted skal køre alene i dette heat, mens Esbjerg stiller med i hvid René Bak og i gul Michael P. Toft. Begge Esbjerg-rytterne har lagt sig i front, og det ser ud til at være en næsten håbløs opgave for Jonas Jeppesen at udkonkurrere dem. De har jo af gode grunde den fantastiske fordel, at de kan dække hinanden, og derved gør det vanskeligt for Jonas Jeppesen at komme forbi dem. Samtidig har de god fart på maskinerne, så de bliver vanskelige at indhente. Det giver naturligvis en stor antal point til Esbjergs favør. Og her kører de over mål, som sikker vinder af heat nummer 5. I heat nummer 6, der har vi i rød Martin Steen Hansen Holsted, i blå Bjarne Petersen Holsted, og i hvid Tim Sørensen Esbjerg, og gul Nikolaj Klint Esbjerg. Og det er Tim Sørensen, der har lagt sig i front, mens Bjarne Petersen forfølger ham. Det er virkelig ungdom og erfaring, der er op imod hinanden her. I det, Tim Sørensen jo er en ung nyoprykker. Og han ejer altså en vildskab, der nogle gange giver ham nogle fantastiske sejre. Og det ser også ud som om, at han kan køre i mål her som sikker vinder af heat nummer 6. Men Bjarne Petersen er en erfaren og habil speedway-rytter. Og han lader sig ikke sådan skræmme af ungdommens vildskab. Så han forsøger det bedste, han har lært, og var også her lige op og passerer Tim. Men her, der får han en skud, som om der var en, der sparkede ham bag i, og det gav lige nøjagtigt Holsted heat-sejren. Så har vi desværre tragiske heat nummer 7. Der vælter Niels Christian Iversen her, og stakkels Nicky Petersen kører hen over ham og slår en voldsom koldbøtte og rammer ned i slakkerne med nakken eller hovedet. Vi kan ikke se det på grund af barrieren, men det så godt nok voldsomt ud. Og ambulancen den kommer her for at køre Nicky Petersen på hospital. Det var et af den slags uheld, som bestemt ikke er rar at se på. Og vi håber og ønsker så absolut det bedste for stakkels Nicky Petersen, i det så utrolig grimt ud. Vi har hørt, at det tilsyneladende er gået bedre end forventet, og han skal ganske vist igennem nogle scanninger på Kolding sygehus, men umiddelbart ser det ud som om, at det måske ikke er så slemt, som det så ud. Det håber vi naturligvis på Nicky Petersens vegne, og ønsker ham i øvrigt rigtig god bedring. I heatet deltog foruden Nicky Petersen, Jonas Jeppesen i rød, Niels Christian Iversen i hvid, og i gul Michael P. Toft. Og vi kender naturligvis ikke årsagen til, at Niels Christian Iversens maskine den forsvinder under ham. Og det sker lige foran stakkels Nicky Petersen. Han har ikke en kinamands chance for at slippe forbi. Så bliver heat 7 kørt om. Og her styrter Jonas Jeppesen i det samme sving, som Niels Christian Iversen styrtede i. Men Jonas han er oppe på benene med det samme igen, men bliver naturligvis desværre udelukket af heatet. Det bliver her kørt om af kun 2 ryttere, nemlig af Michael P. Toft og Martin S. Hansen, der indsættes i omkørslen i stedet for Nicky Petersen. Men det er også ungdom imod erfaring, i det Michael P. Toft bestemt er en erfaren speedway-rytter, der på Esbjergs vegne har lagt sig i front. Og det ser ud til at være en næsten håbløs opgave for Martin Steen Hansen at indhente ham. Omvendt så ved jeg også, at Martin Steen Hansen ikke er den, der ligger sig ned og giver op. Han kæmper det bedste, han har lært. Men må jo nok sande, at han er op imod en erfaren rytter her, som det bliver utroligt svært at hente. Og derved bliver det altså Esbjerg, der løber med pointene i heat 7. I
i 8 har vi i rød igen Martin Steen Hansen. I blå Bjarne Petersen, begge to Holsted. Og i hvid René Bak, Esbjerg. Og i gul Nikolaj Klint, Esbjerg. Holsteds Bjarne Petersen, der har lagt sig i spidsen. Men der er i øjeblikket en voldsom kamp imellem ham og en af Esbjergs ryttere. Det er lidt svært at se hjelmfarven i modlys, og så samtidig også når det støver. Men det er Bjarne Petersen i front og Nikolaj Klint i gul, der forfølger ham. Men Bjarne Petersen er også en erfaren rytter, og han giver ikke sådan nok. Det blev ham, der på Holsteds vegne vandt de her 3 point.